Halløj, og velkommen til Plot 4. Han har groet lidt på mig, jeg havde sådan ved starten, for jeg synes ikke, det var så pænt, men det er egentlig meget fint nok. Jeg synes dog, den der sådan full reactive style, den ser lidt mærkelig ud. Jeg kan bedre lide den stage 2, hvor den lyser lidt, men han ikke er helt rød. Ja. Nå, men jeg regner med, at vi nok kommer i level 100 i dag. Og altså, jeg plejer altid at være hype på level 100, men den her gang, altså, får man den her, som ligner starterskinnet. Der er ikke nogen forskel. Hvor lækker det sådan? Den der er meget sød, fordi jeg er ikke i Star Wars, men jeg altid synes Baby Yoda var mega cute. Problemet var på så stor den er, altså, ja. Jeg skal da prøve den, når jeg får den, det er ikke det, men ja. Men der er simpelthen kommet nogle nye vigtige challenges. Du mener, jeg spillede med i går, men så var det det der lava game mode ting, hvor vi så vandt det her skin. Vi kom i top 774 ud af 800. Ja, man skulle blive 800 for at få den, så vi var lige på kanten. Men det var nok lidt carry fra Jesper og Saki, men sådan er det. Det er fint nok. Men det vi skal, jeg vil lige en Team Rumble, der er jo bare klart en lille smule af det her. Damage opponents in vehicles. Jeg ved ikke, om man selv skal være i køretøj, eller om modstanderen skal være i køretøj. Så det må jeg lige finde ud af. Det kan også være, den går jeg nok ikke så meget efter, fordi det kan godt være, at jeg tager den i Team Rumble, nogle af dem, nu må jeg lige se. Det kan godt være godt, at en gang lige klare et par stages til den her, nu må jeg lige se igen. Det går jeg godt, jeg ved det ikke. Men her der skal vi besøge huse i Slurpee Worms i en match. Er der huse? Bare bygningerne, eller hvad? Det må det jo være. Okay, og så skal vi have samle bøger i Holly Hedges og Sweaty Sands. Hvad det betyder, det ved jeg sgu ikke. Bøger. Nu kan der nogle bogreoler med nogle bøger i. I don't know. Men altså, jeg går ud fra, at vi kommer i level 100 i dag, hvis vi er heldige. Det går i hvert fald. Jeg tror lige, jeg går ind og gør det lidt af dem her i Team Rumble med det samme. Så finder jeg også lige ud af, om man skal være i køretøj eller omvendt. Så er vi lidt tættere på. For jeg tror, jeg skal have klaret nogle af dem her, før jeg kan nå. Jeg tror ikke, jeg nok XP med det her. Og det er ikke sjovt at sidde og se mig køre rundt i en bil hele tiden. Så det gør jeg lige, og så kommer jeg lidt tættere på, og så klarer vi det her på cam, tænker jeg. Eller på video, ja. Okay, lad os komme i gang. Jeg har sat alle de her loading screens på nu. Og det får mig til at savne det gamle map, og Kevin, og... Ej... Nå, men som I kan se, quest, jeg er ikke kommet videre med den her. Fordi jeg prøvede en Team Rumble, og sætte mig ind i et køretøj og skade folk. Jeg fandt ud af, at det var omvendt, man skulle skade folk, der var ikke køretøjer. Og dem var der ikke særlig mange af. Ja, så det var lidt svært at gøre i Team Rumble. Jeg tænker, vi kan prøve at se, om vi kan gøre... Åh nej, om vi kan gøre det her. Du kan ikke bevæge mig. Sådan der, okay. Ja, så må vi se, om vi kan gøre det her. Bare lidt. Nu kommer jeg jo level 100 alligevel, tror jeg. Jeg har fundet ud af, dengang jeg var en Team Rumble dog, at der er kommet XP-coins igen. Hvilket, det er nice. Nej, det er ligegyldigt, fordi så meget XP giver de heller ikke. Men der er simpelthen kommet første gang i den her uge her. Jeg ved ikke, hvorfor det første nu. Det er lidt mærkeligt. Så jeg var en Team Rumble, og jeg kan lige vise et billede af et kort her på skærmen, hvis jeg husker det nu. Det står dog på spansk, men man kan stadig godt se, hvor coinsene de er henne. Jeg har samlet alle de grønne, og alle de... Og jeg skulle hoppe her et andet sted for søren da. Nå. Vi tager det sløb i det tager vi lige. Ja. Alle de grønne og lidt blå, som man kan se på mappet der. Men jeg har ikke taget de lyserøde, pinke, lilla, eller hvad farve de nu er. Samt... Hvad lagde man her? Samt den guld, som er over ved Mr. Mandalorian der. Som jeg også kan se på mappet. Hvis I kan... Jeg ikke godt for noget at aflæse det, også hvis det er på spansk. Eller jeg ved ikke, om det er italiensk eller fransk. Jeg er faktisk ikke sikker. Men der... jeg tænker, det med, jeg lige gør i videoen. I stedet for... Ikke et hus der. Houses. Er det ikke et hus? Der er en derovre. Det går, jeg skal her. Prøv lige at... Kan jeg snige mig herind under ved... Jeg har en pistol, det har jeg ikke lyst til. Det går, det er herovre. Nu prøver vi lige herovre. Det... Ja, det andet måske heller ikke hus. Det må være et hus. Det er heller ikke et hus. Hvad fanden er hus så? Hvad fanden er hus i Slurpee? Det er heller ikke hus. Nu hopper vi lige herover. Det kan være, det er de hus her, der er sådan herude. Det er dem her, der tæller. Ellers har jeg ikke den fjerneste idé. Ja, de her, der er sådan nogle stykker her rundt. Der er en lama mere. Holy shit. Det er et hus. Okay, super. Så må de andre jo være det her over måske. Og det derover. Tæller det her? Det tæller ikke. Jo, det tæller. Okay, okay, okay. Wait, kan jeg købe en... Vi prøver. Jamen, jeg er ikke helt sikker endnu med et. Jeg er lige ved noget. Det må du kunne se. Wee! Og træ. Er det sidste hus der? Det er ikke et hus, eller hvad? Så må det her over være et hus. Hello, is this a house? Please. Jeg lige skal den her med. Hus. Ja, okay. Okay. Definitionen af et hus, det er lidt random for dig. Åh, nej. Dem skal vi ikke tage fight med. Det gider ikke. Det er ikke meget bedre end tag, faktisk. Okay, lidt mere damage var det der, men... Jeg er stadig ikke solgt på den. Altså, nu bruger jeg den lidt, for den er ny, ikke? Men... Ja... Og jeg har fået den her emote her. Nå, den virker ikke her. No mind. Den virker kun i lobbyen. Eller hvis med andre spiller. Men det er sådan en, ligesom high five. Så begynder at lave sådan en handshake. Som åbenbart... Som jeg måtte have fået, fordi at jeg har været med i det der Fortnite Crew ting. Så hvis man er medlem tidligere... Eller... Sådan inden en gang i februar, så får man sådan en emote. Så hvis man laver med en, der ikke har den, så sker det ikke rigtig så meget. Men så hvis man laver den, der har den, så kommer sådan et stort guldhjerte. Ja. Men det her skin her, jeg havde fedt på det i starten. Jeg kan faktisk meget godt lide, at jeg, som sagt, den her style her. Og måske også den næste, men når den bliver helt rød, så er den altså bare ikke så... Det var vanvittigt pænt, synes jeg ikke. Jeg synes, det ser så mærkeligt ud. Okay, så er bare det, hvor den er henne. Der er den. Fundet. Åh, den der. 15.000 EXP. Må også en der. Der er fest her. Ah, sgu stormskavlen ham der. Vil jeg have den? Nej, det vil jeg jo egentlig ikke. Den er ikke sådan, hvem vil det gå? Der gør den god damage. Lots of damage. Det gør hans tags også. En mærkelig strategi med at kaste en net i gang, synes jeg. Men det må handle om. Det får han da ikke meget ud af. Så ham med næsene. Hvad laver han? Okay, så du har noget kastet de der random nades. Åh, det er ikke mindst at skyde min shotgun. Nå, okay. And. What the fuck? Okay. Der er ingen der, hvor han lå af. Det virkede. Så må han være så træls, når jeg prøver at nakke om den anden jo. Åh, det var godt, jeg var lige ved at ramme mig selv med den shockwave der nemlig. Det kunne have gået rigtig galt. Kæft der gang i den her mode her, hvad er det for noget, mand? Kan vi lige teste den her emote her, om vi kan finde nogen, der har den. Kom så, kom så, kom så, kom så. En eller anden bevæger sig, du bevæger dig. Kom. Har du den? Mate. Du har... Nej, det er sikkert en ære ham der. Panik! Nej! Nej! John Wick, kom her! Nej, det er ikke den. Hurtigt! Hurtigt! Nå, okay, så det kommer nok ikke til at ske. Bare consume shield potions, det er nemt nok. Okay, så skal vi klare den her. collect books i Holly og Sweaty. Jeg har ikke nogen som helst idé om, hvad det betyder. Så vi lander Sweaty. Ligger den udenfor? Hvorfor er der bøger udenfor? Så den. Åh, det er en nisse. Åh, okay, wait. Nå, det er sådan en deltælling. Åh, okay, never mind. Okay, så lige meget. Bøger! Der er en bog! Ligger bare der og flyder. Okay. Bog! Okay, så de siger en lyd. Okay, så det gør, at de er til at finde. Men problemet er, at jeg ved ikke, hvor mange der er i Sweaty, og hvor mange der så skal finde i Holly, for eksempel. Og den anden challenge der med at bruge shield potion, det går også rigtig godt. Der har jeg hele 0. Please. Ja da. Og det var 2. Okay, så mangler vi 1. Den kan jeg så ikke... Jeg finder big shield ellers. Den tæller nok også. Oh, okay. Så kan jeg lige tage en shield potion mere. Tak. Åh, fuck! Der åbnede jeg. Jeg fik et kæmpe chok og åbnede den forkerte. Okay. Jeg fik et chok. Holy shit. Nå, okay, okay. Jamen, så tager vi altså lige til... Jeg tror, Holly man ikke kan finde 3 der. Oh my god! Vi tager det her i moden. Hvordan? Se, Stefan har i moden, så kommer den der. Og hvis man ikke har i moden, så kommer ikke noget hjert. Kæft, det skuffer dig allerede. Wait. Hvad er det, jeg ved ikke? Oh my god. Hun blev smadret. Og der er en bog! Wait! Der er en bog! Jeg ser noget ikke imod. Det er for dårligt, mate. Måske ikke lige den ting, jeg ønsker mig at få i sådan en kiste der, men... Øv! På her. Der er en bog her. Ah, okay. Okay. Jeg troede, de alle sammen var i et hus. Det var åbenbart ikke. Der er sgu en her. Okay. Jeg får et kæmpe chok hver gang. Kan du stoppe med at holde sådan i bogen? Bog. Bog. Jeg kører en bog. Jeg ved ikke, om du er den anden der, men jeg kører en bog. Der. Bog. Øv. I found it. Wait, var det en AI, der læser mig sådan? What? Ah. Det var ikke AI. Men... Han var heller ikke stæk. Ej, nu er jeg blevet grim igen jo. Det ligner sådan... The Flash. Lidt. Bare uden masken. Ej, han har ikke så meget gul på sig. Men altså... Farvemæssigt. Og ly... Jeg ved ikke. Skal jeg have den der coin der? Der er en der, og så er der en heroppe et eller andet sted. Den kan vi lige så godt få os. Ellers går den. Jeg har fundet guldmønten. Det er det vigtigste. Og ellers igen, jeg har vist jer kortet. Tilbage i videoen. Så I kan selv finde dem. Sæt dig ind i bilen. Sæt dig ind i bilen. Ind i bilen. Ind i bilen. Mate. Jeg skal bruge damage, mens du er inde i bilen jo. Sæt dig. Sæt dig. Nej, okay, det er svært at ramme, men. Wait. Jamen, det tæller. Så det er så det. Don't. Not the time. Wait. Talte det, fordi han lige hoppede ud af et køretøj ham der, eller hvornår fanden har jeg skudt på nogen i... Det kan også være, det tæller bare at skade bilen. Og ikke... Jeg havde kun nummer 60 før. Jeg kan lige prøve at teste frem her. Den er ikke registreret, hvis det er. Jo, okay, det tæller også. Nå, okay. Wait. Ja, det skal virkelig være en del af. Jeg har ikke noget raw heal, så... Okay, så det tæller også på bilerne. Det behøver ikke være... Okay, det er jo rart at vide. Så er det ikke så svært. Hmm. Au. Sorry, buddy. Hvad der han gerne, så gerne vil lave hernede? Var det bare den der skar, eller hvad? I don't know. Har jeg glemt at danse? Den der. Nå, det går da faktisk bare godt. Enten så vinder, eller så dør sporgen sådan lige pt. Det skal nok ændre sig. Men altså, det er da ikke noget, man lige kan klage over som sådan. Og jeg kommer tættere og tættere på level 100. Only you can prevent V-Bucks games. Det skal I lige være opmærksom på, der der kommer mange sådan reklamer på nettet igen med, at man kan få gratis tingeling i Fortnite. Ikke giv jeres kode til nogen. Aldrig. Don't do it. Nå. Var jeg i level 100? Jeg er sgu da i level 100, hvad fanden? Nå for søren da, jeg skal complete en bounty, så får jeg et eller andet ham her, som... Jeg ved ikke, hvad forskellen er. Og så klarer vi lige den også måske. Og så destroy slurp barrels. Jeg ved ikke, om det tæller, når jeg... Jeg tror, jeg gik ud fra, at jeg skal spade med min pickaxe. Det gør jeg altid bare lige for at sikre. Jeg gør en lidt mere damage. Andre. Men jeg skal vende mig til den her, så jeg beholder den. Det er også okay, det er ikke det, men... Så skal jeg starte en bounty. Han er her over eller andet sted. Jamen altså. Wait, så er han ikke her. Wait. Åh. Oh. Det var ham. Okay, nu bare ikke markere på mappet. Okay. Så er vi good. Så tror jeg, vi har alt, vi skal bruge. Very nice. Det gør det en AI, tror jeg da, men... Bloom! Du sniper videre, eller hvad? Ah, tænk nok. Det er leadet? Okay. Au. Wait, oh shit, det er Mandalorian, ham gider... Åh, skal jeg fight ham? Okay. Ikke laser mig. Jeg tager den her med. Så den anden, den fungerede meget godt, men nu tænker jeg, nu tager vi lige den her. Den her fungerer også. Han skulle så stille det andet sniper noget bedre, men altså... Det tæller der stadigvæk. Skal jeg dø for damage? Selvfølgelig skal jeg dø for damage. Jeg kan nakke mig selv. Okay, stor, tror jeg. Don't nak mig selv. Det er ikke tæt på. Jamen, så skal jeg normalt sniper med nu jo. Fordi hvis jeg skal prøve at lave noget dumt og nakke mig selv og prøve at no-scope, så er jeg jo nødt til at skal have noget, der kan no-scope, men det kan den anden jo ikke. Fuck, han havde farmet mig med. Sidder en der jo. Ja, selvfølgelig gør det. heller lige være lidt på tværs. Det kommer an, at man sætter sig derop. Hmm. Jeg er nødt til at jeg skal prøve at gøre noget dumt. Kom væk igen. Den skader okay meget, den her faktisk. Og jeg ved ikke, hvad der sker, for jeg vinder så meget. Det plejer jeg aldrig at gøre. Men det tager det med. Ui! Ej, nej! Altså, jeg prøvede på det, men det var meget kort. Og lidt til ham der. Ja, yeah, men jeg kom simpelthen i level 100, faktisk 101. Jeg har lige et par challenges tilbage, men jeg har lige været undersøge dem, og for at se, om det var noget spændende. Jeg skal have 7 kister. Wow. Når jeg har gjort det, så skal jeg have fuld skjold i et match, så det vil sige, at jeg lander på en slurp truck for 100 skjold. Wow. Og så til sidst, så skal man have et kill, mens man ikke har noget skjold. Det er jo bare en 50-50 års spawn, og håber man ikke lige... Altså... Ja. Yeah. Det er gået så godt, og det kommer ikke til at gå bedre, end det er gjort. Så jeg tænker, vi holder her, mens lejen er god. Og så en anden dag, så må vi lige bruge det her fint tier 100 skin. Altså... Jeg ved ikke, altså... Jo, det er tier 100. Wow, men... Det, man får det jo i tier 1, så godt man kan tage alt det her på. Men altså... Så er der jo heller ikke meget forskel på det der og det her. Nu glemte jeg en, men alligevel. Altså... Jeg mangler lige en skulder. Men... Altså... Ja... Så synes jeg alligevel, det er skin, det er federe. Ja, det er groet lidt på dem. Jeg kan godt lide det. Det kan jeg faktisk meget godt. Så jeg tror, vi holder på den. Og så det sidste, må jeg lige klare off-cam. Jeg behøver jo ikke. Der er jo så de der ekstra styles. Dem kan man kan se nu. Her kan man se dem. Så er det sådan, at når man kommer i 110, så får man den her. Og 120. Så hver 10. level, så får man sådan en style til dem her. Og så bagefter, så bliver de guld. Og så bliver de lilla. Så ja, det er noget, man kommer til at gå efter. Ikke særlig meget. Fordi ham er måske meget fed i det her. Måske den anden style også, jeg ved det ikke. Men ellers. Jeg er ikke så hype på det. Det er jeg altså ikke. Specielt ikke med SRT 100, det er virkelig bare skuffende. Så ja, vi holder her. Tak for at I så med på den her video. Det gik noget bedre end det plejede, så det må vi jo sætte pris på. Ja, hvis I kan lide den, så må I gerne like, abonner på kanalen, det vil sætte kæmpe stor pris på. Og så må I bare have en rigtig god dag og en weekend. Rigtig god weekend også, sidder vi. Jeg mumler lidt og bøvler lidt. Det går rigtigt. Det jeg prøver at sige, det er, ha' det godt og farvel.